der noget, du gerne vil tale om? Eller er der noget, jeg kan gøre for dig? Hvordan var du, da du var yngre? Det ved jeg ikke. Var du stræk over for pigerne, eller? Nej, det tror jeg ikke, jeg var. Jeg var ikke rigtig noget over for pigerne. Jeg var bange for dem, tror jeg. Bange på dem? Mm. Er der nogen, der har været streng over for dig? Hey du. Slip bekymringerne. Hold op med at snakke. Giv mig det. Hold op. Giv mig det. Jo. Virker det? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke nået så langt. Kan du se. Men det håber jeg da. Nå. Du har en ryg i panden. Er den væk nu? Ja. Du har ikke nogen, men du har til gengæld en sød næse. Det minder mig lidt om sådan en lille ælling. En ælling. En sød ælling.